a running. Head out on the highway, looking for adventure. Klokken nærmer sig 7:30, og Gefions kontormedarbejder og Blæksprutte møder på arbejde. Heller ikke han kan sove længe. Thomas har forskellige opgaver, han skal udføre, inden eleverne møder. Han skal vække de lærere, der har overnattet på skolen. Så er det op, piger. Så er det op. Oh. Vi skal op. Nej. Jo. Nej. Jeg sover ikke særlig godt herinde, det synes jeg ikke. Hej, det er bare med lige. Det er også bare fordi, at hovedet er så hårdt. Jamen, jeg var jo med, da skolen startede tilbage i 2010, og inden da havde jeg jo faktisk arbejdet på en af de gamle, nemlig Metropolitanskolen. Så jeg har været her i snart 4,5 år, og min funktion er jo sådan lidt blandet. Officielt er jeg jo ansat nede på kontoret, men alle på Gefion er jo godt klar over, at det i virkeligheden er hernede fra, at skolen bliver ledet. Vi har ansat Birgitte som en slags kransekagefigur. Det skal man jo have. Det er jo også vigtigt jo, ikke? Men hun sidder jo bare inde på sit kontor for det meste, så det er jo sådan herude, at de store beslutninger bliver taget, og at der virkelig bliver arbejdet hårdt for at få skolen til at fungere. Ikke? Det er alle godt klar over. I må ikke sige til Birgitte, men det, sådan er det. Mikkel, så er det morgen igen. Ja, rise and shine. Op igen. Nu kommer jeg lige snart, ikke også? Så er det op. Så er det morgen igen. Klokken 20:08. Godt. Så er jeg kaffe på kanden. Det lyder godt. Er I klar til at undervise? Ja, altid. Godt. That's the spirit, Lars. Thomas vækker endda også de lærere, som har valgt at sove i deres faglokaler frem for det store lærerværelse. Dennis, så er det morgen. Ikke nu. Jo, Dennis. Eleverne er altså, de kommer lige om lidt. Så det er bare op og være frisk, ikke også? Jeg sørger for, at der er kaffe op på lærerværelset. Okay. Nu skal vi op. Ja. Ondi, er du herinde? Ondi, Du må ikke forskrække mig på den måde, Ondi. Er det godt at se, du er heroppe? Eleverne kommer lige om lidt. Thomas vækker også Tove og Kjeld i biblioteket. Tove, så er det morgen. Ja, nu er det tid at stå op. Jeg har lidt frisk kaffe med. Så er det ved at stå op. Og Kjeld, hvor er du nu? Nej, altså. Kjeld! Ja. Ja, nu er det morgen. Hvad? Ja, det er morgen nu. Nu? Nu, ja. Ja, jeg ved godt, det er... Ja, nu skal du passe på, fordi du ligger helt skævt. Og hvad så? Sådan der. Godt. Jeg synes, det er en virkelig god idé, at ledelsen har sat Kjeld og Tone på resultatløn. Skolen har aldrig fået så mange penge ind for manglende bøger, som vi får i øjeblikket, og udover at det ikke alene dækker Kjeld og Toves løn, så betyder det jo også, at
at overskud kan gå til lærerfesterne, og jo altså så også en gang imellem til små rejser til Kjeld og Tove, som for eksempel, når de nu skal til Tenerife, ikke? Altså, det er jo totalt win-win for alle parter, ikke? Allerede i første modul er der fare på færde. Thomas skal overbringe en besked til en elev, som har dansk med Ida. Eleverne fremlægger noget gruppearbejde, men Ida virker også optaget af sin computer. Og genren er så en novelle, og det kan man se ud fra, at vi har et meget lille personkammeri. Ida virker meget optaget af sin computer. Faktisk meget koncentreret. Det gør jeg altid. Altså, vi lærer jo ikke ligesom eleverne, der er på, jeg ved ikke hvad det er, op Facebook eller et eller andet på nettet. Sådan er vi ikke. Vi er seriøse, professionelle mennesker. Ida tjekker sine likes på sin datingprofil. Pludselig vil eleverne have noget feedback. Ida? Ja. Nogle ting i personkarakteristik og analyse, som, hvor jeg måske nok vil gå mere i dybden, men bortset fra det, så synes jeg faktisk, det var helt okay. Godt nok. Der er aldrig stille på Gefion. Allerede i andet modul skal Thomas give en besked til en elev, som sidder til AT-prøve. Ja, spændende. Og jeg kan se her, jeg har skrevet utrolig god analyse. Ja. Har du andet at tilføje? Ja, jeg vil lige hvad jeg har skrevet her. Jo, altså der står husk bleer og mælk. Ja. Tak Thomas. Tak. Thomas, ja, nu må du godt. Ja. Det er fint. Vi har det der. Okay. Vi har et vigtigt møde. Ja, tak for en god dag til eksamen. Tak skal du have. Hej. Ja. Selvom det var sjovt at tage billeder, så venter der en slem overraskelse for Thomas, når han kommer tilbage til administrationsgangen. Altså, Gefion er jo fuldstændig fantastisk. Altså, vi har et virkelig tæt sammenhold, og det bliver man jo nødt til, når man er sammen 24 timer i døgnet, som de fleste af os er, med at man er her hele tiden. Ikke? Det er derfor, det er så fedt, at alle bare klikker med hinanden, og det er en god, det er virkelig en stor familie, altså. Virkelig, det må man sige. Får du set billederne fra den sidste fest? Ja. Personalfest? Ja. Vi må gøre noget. Der skal slettes nogle billeder. Det kan vi jo ikke have ude at løbe det her. Det er jo forfærdeligt. Jeg tænker på, hvad med altså lægerne, de kan vel godt det her, men tænk på, hvad med de billeder der er Jakob. Ja, okay. Så dem sletter. Dem sletter du. Dem sletter. Det kan kun gå for langsomt. Ja, I'm on it. Right away. Thomas har fået en meget hemmelig opgave, nemlig at slette de intimiderende billeder af lederne fra den sidste personalefest. Lige før frokost skal Thomas ud at tisse og skynder sig derfor ud på toilettet. Det er det samme der enestående, når vi skal sige farvel til tredje gang. Jeg kan ikke holde det ud. Nej, nu må vi tage os sammen. Okay. Kære studenter. Tusind tak for jeres store indsats igennem 3 år. Så kan jeg faktisk godt lide rektor. Undskyld. Det virker altså bekendt.
På Gangnam Style. Men altså, som jeg sagde før, så er vi jo nærmest en stor familie, ikke? Og jeg synes da bare, det er super cool, at man kan være så afslappet, så man ikke engang kan gå og låse toiletdøren, når man går på toilettet. Altså, jeg synes bare, det er fedt, altså. Efter frokost er der deadline for karaktergivning. Men altså, her på Gefion, der gør vi det jo på den måde. Det kan godt være rigtig, rigtig svært at give karakterer, ikke? Altså, skal eleven have 2 eller 12? Altså, det kan sgu være svært en gang imellem at finde ud af, ikke? Og der har vi udviklet et system her på Gefion, hvor vi simpelthen bare siger, jamen, så vi kan kaste sgu terninger om det, ikke? Altså, så er det der bliver en god fordeling af karaktererne, sådan flest i midten og ikke så mange. Og det synes vi er helt fint, ikke? Og men pludselig er der noget, der kræver Thomas tilstedeværelse. Altså, vi har jo et samtaleanlæg her på Gefion, så alle lærere er udstyret med en walkie-talkie, så de altid kan tilkalde hjælp fra kontoret. Det er tredje gang, ikke? Altså inden for de sidste par dage. Okay, jeg kommer ned og hjælper jer nu. Bare hæng ud eller et eller andet, ikke? Skift og slut. Ej, altså, prøv lige at høre. Jeg har sagt det her flere gange. Jeg har ikke tid til det her, vel? I må ikke... Ej, jeg kan ikke ud! Ej, Kjeld, du må lige vente. Jeg får først lige trukket ud. Denne her, den bruger I, når I skal have hjælp til noget professionelt noget, ikke? Jo. I må ikke gøre det her. Ej, for helvede, Kjeld. Hvad har du gjort? Jeg er nødt til at fest. Jamen, altså. Ej. Prøv nu at høre her. Ikke, I skal bruge det her. Ja. Prøv nu at se. Vi bruger det her til bøger, ikke også? Og ikke til, at I skal lege med hinanden og klemme jer selv fast, og så noget, I kan slå jer selv ihjel. Vi leger ikke. Nej, men altså, Kjeld, for helvede, I må ikke. Altså. Tove, du, når Kjeld er ind efter bøger, så er ikke noget med at lukke ham ind, vel? Og så heller ikke noget med bagefter at prøve på at se, om du selv kan være der, altså. Nej. Okay. Nogle kvinder øver at lanche i et klasselokale. Men mangler der ikke et eller andet? Det duer bare ikke uden mænd. Altså, det gør det bare ikke. Hvor er det henne? Skal jeg finde nogen til? Ja! Piger, var. Nej. Hvad er det, I laver? Hvad tror du egentlig om os, Thomas? Jamen, det var fordi, det så lidt ud. Eller det. Vi sidder på med bolde op. Vi skal jo sidde i timen og kvarter. Ej, vi har travlt, det må. Okay, ja. Ej, det må jeg undskylde. Kom. Altså, jeg er fantastisk glad for mit arbejde. Det er spændende, og det er alsidigt, og altså, jeg er meget, meget glad for kollegerne, både lægerne og folk hernede på kontoret. Men altså, det, der gør det helt fantastisk at komme på arbejde hver eneste dag, det er jo eleverne. Det er jo de bedste elever i hele verden.